Hvorfor er du så besværlig at rigtig publikere? Glem det, mennesket giver mig hjemve, himlen eller helvede, så længe det bare ikke er imellem dem. Intet smukt over skygger, det er elendigt, der fylder over alt, hvor end jeg retter mit blik hen. Der giver mig lyst til at tage min sjæle væk for evigt, til et andet sted vi kan finde fred og hvile ved. Virkelig, jeg har ikke det vil at give, mindst det lidt musik til det sidste. Krigeriske ildsjæle, spildtid, siden de lige så indspist, og kritiske og bidrag i det som mig selv, til det hvilket mening. Knip det, det var ikke for din skyld, eller dine følelser. Så dem der lytter, de må bygge deres egne indtryk og indsæt. Hver deres egen vinkel, brug det som de vil, eller pis det et stykke til jeg er pist væk. Og endelig finder mig lidt sjælbredere, i det mindste sat min fingeraftryk, hvor de fleste var ligeglade. Vildt skrevet af lidt bred, fantasiens glade pris, stadig er stadig helt flad for andet end hvad jeg vil selv. Jeg kan det jeg vil selv, og vil det jeg kan selv. Jeg danser på kanten af vanvittig stillheden, med ansigtet gennem væk bag masken, der vindtæt. Og alting er pis fedt, fantastisk og nedtryk. Skab min stillestand, min massive sindslag. En skabning af rent lys, forskanset bag kød og blod. Ydergående holdninger for dem, der ikke føler noget. Kristus med en sømpistol, og rollerne er byttet nu. Evangelierne bliver spyttet ud. Alle dem, der følger moden og byens kode, får en søndflod tømt i hovedet. Bøjer for jeres nye gud. Ikke længere bukke i nære, men stadig oplysende. Uden grænser modsat de skærme i bundet til. Ikke under lignen råber mere end jeres politiske korrekthed. Hold jer låst med de, vil I ikke tåle. Vil I gå med til at tænke, som andre mennesker prøver. Antifascister har sjældent hørt noget så dumt. De slår ned på alt, der ikke kan føre sin i måden, som I kører tingene på. Så hvem er den virkelige fascist, når man kan påpege en problematik uden at blive kaldt racist? Der skal udstilles for det at kun sige ting, hvis ingen føler sig stødt. For det hele så fint pakket ind til nytteløs pynt. Freedom of speech kan kun bemynde ind til at vi fixeres i det der trin, som pøblen skal følge. Selv ordet bøs er blevet forbudt, før det var det nære. Det næste år bliver sikkert bare hud at bruge hvilket som helst stor nedsættende og dogmatisk. Er uden tvivl både usympatisk og forkastelig. Men at kategorisere enkelte ords korrekte uden for en kontekst er så uendelig mere grotesk og åndssvagt. Med mindre man drømmer om at et hvert individ skal tænke lige ens og formfast. Men i år hvor hinanden som en stor storbror, korrekt og forkert må være det eneste I tror på. Moralens vogter skal I bestemme der forbudt at sige. Så unuanceret kan det være så svært at anskue det hele fra en vinkel, hvor man medgiver alt det subjektive kulturmaxim. Men er ved at gå sin sejrsgang, men I får blind til at se andet end hvad der farver jer. Hvilket selvfølgelig er pointen med hele den struktur. Kritisk teori plantet i vores mentale muljord, til at låse os fast i censur og tankekontrol, til politisk korrekt diktatur, for os fange og holdt fast i frygten for at blive dømt uden for den samlede blok. Hvis jeg ikke vidste bedre, ville jeg tro at I idealiserer kommunisme. Er I virkelig så dumme? Ja, du så rev rød, fordi det på mode og smart. Kammerat, har du læst Kammerat Napoleon? Nej, hvad med 1984? Eller bare har et 451. Alt sammen simplificeringer af det system du mener er bedst. Og når vi hviler ved det, er det værd at påpege, at ingen politisk ideologi har krævet flere menneskeliv og oprør i forvejen. Påfaldende som alt der noget ved musikken altid skal være så evigt frelst, uden det siger en skid. Det er bare et klassisk eksempel på omvendt psykologi. Stiller du dig imod det de siger, mener du i virkeligheden det de synes du skal mene? Imens I hygger jer med at karikere politikere som nazister for likes og hype. Den mentalitet er i og for sig lige så farlig og fordrejet. I dræber tanken friheden i individet ved at pege på folks fejl. Sjovt som I taber ikke at fatte endnu er at nazisme er en forkortelse af nationalsocialisme. Det vil sige Hitler han var dræbende rød. Men I lader som om I har patent på at være gode mennesker og ignorerer historiens blodstinker fodsalater og råber efter en socialistisk stat der modsætter sig det individuelle valg og kontrollerer uden grænser. Jeg er helt sikkert din skide fucking plad og humanist. Alt magt til de indignerede. Hvad er du ude i at sige? Skjul dit usle intellekt bag ved at råbe fascist og racist. Uden dårlig nok kan læse en enkelt bog eller avis. Tag ud af kylen, brug sten lige midt i hovedet på en og bild dig selv end du gjorde det, fordi du er det gode individ og lev i troen på det mens du vasker blod af din kind. Uden at ane du selv er roden til det problem du snakker om. Din døde tankestrøm er sammenkoblet med din bangevogters mange år i sammensværende magtbegærlige sammenkomster. Havde at lyde som en illuminati tosse for så trækker jeg mig også ned på et plan, hvor jeg prøver at få andre til at fremstå tåbelige ved at bringe skam op i dem og derved farve deres egen holdning. Alt hvad selv lige har taget afstand fra. Min pointen med det hele er, det hele her stikker endnu mere dybt end politik. Det er så sygt, det sikkert kun giver mening i et sind, der lige så sygt og så sindssygt. Det sikkert synes alene at sige, det er en synd, hvilket er synden af alligevel vil skide. Det er et stykke, skal vi begynde. Sagens kerne, alt det her har forsøgt at redegøre for at pointere, at de bevidst planlægger
lært. Splitter sad for længe siden gennem krig for fred. Menneskehed og byokratisk fjendtlighed og for os ændre til inddagende griskebrede piskeslav og kun udstyr med en stemmeseddel, der endte andre. Link os fast til livets pinsler, så vi stille glemmer vores spirituelle aner, potentiale og bevidsthedsevner. Og drog sten af dem, det ligger i forbindelse med, der gennem tiden har haft utallige titler. Entiteter fra andre dimensionelle planer, væsner nogen vil kalde dæmoner. Det spirituelle krigsførsel på mørke, men der viderefører en agenda endnu mere mørkt i. Plante i hovedet på alt på kloden, for at nogen kendte til halvdelen af de begreber, jeg bruger. Vi kun brækker og føder, allerede døde i deres planer og tro. Og deres planer og tro er så forbandet langt ud. Man nok vil tro, jeg må være gal i hovedet for at lukke alt det her ud. Men sandheden er uden videre omsvøb, at de vil dræbe Gud. Yeah.